her, det er ikke en hævn. Det er en redningsplan. Jeg er ked af, hvis du har misforstået noget. Du skal da også altid lave historie ud af alting, Adam. Det er da helt utroligt med dig. Hun sidder der og smiler, som om alting var i sin skønneste orden. Der er noget, jeg gerne vil spørge om. Det er et spørgsmål til dig, Sabine. Har I to en affære? Hvad fanden laver I? Alt det skal blive anderledes fra nu af.